Hej og velkommen til den her lille iPad videoblog. Jeg har prøvet at gøre så godt med, som jeg kan med lyset, men det er en lille smule svært med iPad, men som I kan se, så kan det rent faktisk lade sig gøre at arbejde med at få den der lækre, hvide, Apple-agtige baggrund, bare ved brug af en iPad og en lille smule lys. Det lys, jeg har brugt, det er nogle LED-lamper, som jeg har købt, som har været, man kan sige, relativt dyre. Man kan lave noget til en væsentlig billigere pris, hvis man skal. Man kan gå i Silvan og bare købe egentlig nogle lysstofsrør og lave noget til måske 100 kroner per lampe, som er super simpelt. Hvis nu jeg lige prøver at løfte iPad'en her et øjeblik, så kan I prøve at se, hvad det er, vi egentlig har med at gøre. Så hvis jeg lige prøver at tage den her fri, og så kan vi se her, hvis vi lige prøver at gå herover. Og så kan det være, at vi lige kan få den til at stille ned her, så vi kan se. Det er jo ikke lige det. Så kan vi se, det jeg egentlig sidder ved, det er bare en stol. Hvis vi lige prøver at gå herhen. En stol, og så de her to lamper op bagved. Og så den her, den der lille lampe nede foran, og det der så sker, når jeg sætter den her på stolen igen, og så sætter min iPad her, og pakker kameraet med mig selv. Så på jeres iPad vil I se, når I trykker på jer selv for at fokusere, så vil der være sådan en lille sol ved siden af billedet. Og hvis I hiver den op, så kan I se, at den driller lidt. Så kan I se, at billedet stille og roligt bliver lysere. I takt med, at billedet det bliver lysere, så bliver baggrunden mere hvid, og mit ansigt det bliver mere tydeligt. Og nu er vi sådan mere eller mindre der, hvor vi skal være. I kan se, der er en lille bitte smule oppe i det her hjørne, som stadig er ikke helt hvidt, men så vil man så til gengæld heller ikke kunne se mit ansigt. Så det er en hurtig og simpel måde, at I kan lave den der super lækre og professionelle Apple-agtige baggrund i jeres videoer. I kan følge med. Her, der kan jeg vise jer, hvor I kan bygge en gør-det-selv lampe for omkring 100 kroner, sådan så I også kan få det her professionelle setup. Indtil da, det var endnu et tip fra fysioterapi marketing, og hej.